Det viser bare, at jeg brænder for opgaven. I kill myself for it. Jamen, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Der kommer der statister.
ikke så hurtigt nu. Kom nu. Det er faktisk svært at køre på skateboard og finde stangtid, at du ved. Ja, jeg har filmen. Ja, jeg kan. Kommer de igen? Jeg synes, det er dejligt, når det blæser, faktisk.
er sikkert bare noget musik på. Ja, netop. Det gør det bare. Og lige far til at køre tilbage. Sig han til at køre hen imod mig. Sjov. Og så er det over. Jag filmar nästa.
Kom så, kør. Kør. Ja, hvis du kører den rigtige side. Over den anden side. Ja. Så det er det der så. Så vi må vi jo at vi vil vi skal have det med på helt til der. Det er det. Ah, det er helt på. Jeg ser nogen helt lige. Ja. Nå, du har bare fået ny papir, så jeg synes, det er. Ja. Hvor er det? Hvordan er det, hvis stjerne ligger? Hvordan har du tænkt dig at komme ned fra bjerget? Der skal du lyve og sige på skateboard fra Nyhavn. Du er der. Okay? Start nu. Hvordan kommer du ned fra bjerget? Good. Er der nogen, der giver mig en hånd? Det er rigtig tæt på The Hollywood Sign. Jeg tror, det går lidt for hurtigt. Det er lidt langsomt, og de kan slet ikke følge med herovre. Ja, det skal gå lidt længere. Kan
Nu er vi ikke med på filmen. Nu skal være det på filmen. Se nu til Lisa! Se til nu, det er hans forventede! Alle er bare ikke med på filmen. Det er det også, eller også nogle af dem, der er. Pro, photography.